Alt er ikke altid, som det ser ud. Det, I ser her, det er mig, Freja. Jeg bor i min lejlighed i Nykøbing Falster. Jeg er i gang med at tage noget makeup på, fordi jeg er ved at gøre mig klar. Udefra at se kan det måske godt ligne, at jeg er ved at gøre mig klar til at tage i skole eller på arbejde, eller måske til en fest. Men sådan er virkeligheden desværre ikke for mig. Jeg skal ikke noget. Jeg skal bare være herhjemme, ligesom jeg var i går og i forgårs og dagen før det, og ligesom jeg har været de sidste mange par år. Faktisk så ligger jeg kun makeup for at give mig selv en følelse af at have en hverdag. Jeg lider af generaliseret angst, og jeg fik mit første angstanfald som 14-årig, og nu er jeg 22. Angst kan være rigtig mange ting og opstå i mange forskellige situationer og i mange grader. Men for mig der er den så slem, at den ret ofte styrer mit liv. Min angst gør, at det ikke har været muligt for mig at færdiggøre en uddannelse. Jeg har rigtig svært ved at holde et job, og ofte så må jeg melde fra til familiearrangementer. Mit liv er planlagt ned til mindste detalje. Jeg er altid nødt til at være et step foran min angst i frygt for, at den overvælder mig. Mine venner og min familie skal altid vide, hvor jeg er og hvad de laver, for ellers så kan jeg blive opslugt af tanken om, at der kan være sket dem noget. Det er meget ensomt at lide af angst, fordi at folk forstår det ikke. Folk, der ikke har prøvet angst på deres egen krop, de ved ikke, hvad det er, og de kan slet ikke sætte sig ind i det. For mig der hjælper det rigtig meget at snakke om min angst med nogen, med familie og venner, og også i psykiatrien med nogle professionelle. Det hjælper også at udfordre min angst. Her for nogle dage siden, der satte jeg mig ned i min bil og kørte hele vejen ind til min familie i København, hvilket er rigtig angstprovokerende for mig. Men det er det, der skal til, det er at udfordre den hele tiden i små bidder. I fremtiden drømmer jeg om at kunne have et fast arbejde og få nogle børn, måske 2 eller 3 børn. Jeg drømmer virkelig meget om at kunne give dem en psykisk stabil mor, så det kæmper jeg rigtig meget for, at det kan lade sig gøre.